Lad os snakke lidt om tangentlinjer og deres hældning, og hvordan vi kan finde frem til den del. Det vi lige skal starte med at se på, det er den her differenskvotient, hvor vi lige skal have en grund til det, at det ser ud som det gør. Så først skal jeg lige tegne lidt, og så håber jeg, at der er en god forklaring på, hvorfor tingene ser ud som det gør. Jeg kan lige få skiftet til der, så har jeg mit sted, jeg kan tegne. Så det er fint. Så hvis jeg nu starter med at lave et koordinatsystem her. Vi har x her henad, og vi har y opad, og så kan vi have en eller anden form for funktion. Lad os bare bruge den her som funktion. Så hvis jeg tager to punkter. Punkt hernede, jeg kan se, det ligger her ved x lige a. Og så tager jeg et andet punkt lidt længere op. Den ligger ved a plus h. Så kan jeg prøve at beskrive, hvad det er for en linje, der går igennem begge punkter. Så hvis jeg nu skal lige se, om jeg kan ramme en ret linje. Altså spændende at gøre det her på øjemål. Det lykkedes nogenlunde. Sådan. Så hvis vi ser på, jamen, hvad er hældningen af den her linje, så skal vi. Hældning af en linje, den er givet ved, hvor meget vi går hen, egentlig, hvor meget vi går op. Så delta y, delt med, hvor langt vi er gået hen, det vi kalder delta x. Og hvis funktionen herop, det var f af x, så kan jeg finde ud af, hvad er værdien i det her punkt, og hvad er værdien i det her punkt. Træk dem fra hinanden. Så lad os prøve at gøre det. Det giver os noget med funktionsværdien i a plus h minus funktionsværdien i a, fordi det var højden af det her punkt, det var funktionsværdien i a plus h. Tilsvarende herop, der har vi en funktionsværdi af a. Sådan der. Og så skal vi så dele over det stykke, vi er gået frem her. Og det er slutkoordinaten, altså a plus h minus startkoordinaten. Det er så a, og der viser det så, at a går ud med minus a, så vi har kun h tilbage. Så det er hældningen. Lad os kalde for hældningen for alfa. Så langt så godt. Så lad os se, om vi kan få det til at give mening med det slide, vi har fat i her. Godt. Når man skriver matematik, så kommer der ofte en frygtelig masse forbehold ind i spillet. Sådan at man er helt sikker på, hvad man egentlig snakker om. Så det første, man ser herop, det er, at for den funktion f herop, der tager en eller anden, der tager værdier på et interval, og så sender et reelt værdi ud, så skal vi finde en værdi a inde i intervallet, og en værdi h, som er forskellig fra 0, hvor a plus h også er en del af intervallet. Så kan vi definere den her differenskvotient. Og det er præcis det, jeg har skrevet op før. Med, hvad er funktionstilvæksten, delt med, hvor langt et stykke man er gået hen langs x-aksen. Og det bliver også det, vi kalder for hældningskoefficienten, eller slopen af den her linje, mellem de to punkter. Og i slides, der havde jeg også lagt en figur ind her, der viser, hvordan man kan gøre det. Den har jeg også tegnet til jer før. Godt. Det der så bliver lidt mere interessant, det er at vi kan prøve at gøre den her ændring i h-værdien mindre. Sådan at de to ender. Jeg skal lige have skiftet til det rigtige. Sådan at de to punkter her. Punktet her. At vi tager den her a plus h og flytter tættere og tættere på, så vi kommer til at være meget tæt på punktet herhen. Og ideen med det er, at vi bliver i stand til at estimere, hvad er hældningen af vores funktion f af x lige omkring det her punkt a, i stedet for at det bliver en gennemsnitshældning mellem a og a plus h, vi har bestemt her. For når h bliver lille, så kommer a plus h til at ligge tæt ved a, og så rammer vi sådan cirka rigtigt. Godt. Og jamen, hvad har vi mere? Det vi skriver op her, det er, at vi vil have grænseværdien, altså den her limit, hvor h
går mod 0. Det vil sige, at vi skal se på det her udtryk, og så lade h blive mindre og mindre, og så finde ud af, hvad bliver den afledte af det her. Hvis vi er i stand til at finde den her grænseværdi, så siger vi, at funktionen i det her punkt har hældningskoefficienten f mærke a, altså funktionens navnet, så et mærke, og så a. Og kender vi den, så kan vi også skrive ligningen op for tangenten, som på følgende måde. Med at vi har y, der er lige med funktionsværdien i punktet, plus den afledte af funktionen i punktet, gange med, hvor langt vi er gået væk fra punktet. Men lad os lige prøve at bruge den her definition på noget, og se om vi kan finde en afledt af bare en simpel funktion. Så jeg skal lige have skiftet til noget rigtigt. Så skal jeg have lidt mere plads at skrive på her. Så hvis vi har en funktion, der hedder f af x, som vi kan sige, det er x i tredje. Lad os prøve det. Så skal vi se, om vi kan bestemme den her størrelse. Grænseværdien, hvor h går mod 0, for størrelsen, vi har f af x plus h minus f af x, delt med, så er det egentlig x plus h minus x, eller bare h hernede. Og alt det her, det bliver så f mærke af x, der er definitionen af det her. Så lad os prøve at sætte det her f af x ind. Vi har stadigvæk grænseværdien, hvor h går mod 0. Og så i stedet for f af x plus h, så i stedet for x herop, der skriver vi x plus h, så det bliver x plus h, hvor vi skal have det hele i tredje. Og så minus, og så f af x, det bliver så x i tredje. Sådan der. Og så skal vi dele det hele med h. Og lad os lige se, om vi kan forenkle det her lidt. I hvert fald komme bare en anelse videre med det. Det, der står herop, det er en parentes gange med sig selv tre gange. Ganger vi den ud, så har vi x plus h. Så vi tager den i anden først, så har vi x i anden plus 2 gange x gange h plus h i anden. Det var lige plus, der skulle være der. Så langt, så godt. Og ganger så alt det her med x plus h igen. Så for den her x plus h i tredje. Så får vi x gange x i anden. Det giver noget med x i tredje. Plus x gange den her. Så det bliver noget 2. X i anden h. Plus x h i anden. Og så har vi h'et, vi skal have gange på os, så det er sådan h x i anden plus 2 gange x h i anden plus h i tredje. Og der er noget, der lige er ved at forsvinde der. Vi gør sådan der. Så kan I næsten se det hele. Sådan der, så kan I. Fint. Så det er egentlig alle de led, vi får med. Vi kan godt lige nu at forsimple det lidt, fordi der er nogle ting, der går igen flere gange. Vi har noget med x i tredje. Vi har x i anden gange h. Og h gange x i anden. Og der er to af dem der, så det bliver noget med 3 gange x i anden gange h. Plus, og så er jeg faktisk også 3 x h i anden plus h i tredje. Sådan her. Lad os lige få delt op herover, og så tager jeg den her del og flytter. Sådan der. Fordi det er faktisk kun den første del, vi er interesseret i herop, men det finder vi ud af lige om lidt. Så det vi kan skrive herop, det er i stedet for x plus h opløftet i tredje, minus x i anden, så kan vi så tage alt det her med. Da der står minus x i tredje her, og den her, så må de ud med hinanden. Så det, der står tilbage, det bliver noget med 3 gange x i anden gange h plus 3xh i anden plus h i tredje. Sådan der. Og det hele skal deles med h.
Så langt, så godt. Så skal vi se, jamen, hvad bliver alt det her faktisk til? Kan det vi forsimple det på nogen måde? Og det kan vi godt. Lige til at starte med, så deler vi det op i tre brygger og tre grænseværdier. Og så må vi se, jamen, hvad kommer der ud af det. Så her har vi h, der går med 0. Den første, den hedder noget med 3 gange x i anden gange h. Delt med h. Der kan h gå ud med h, så det er egentlig bare 3x i anden. Plus grænseværdien, hvor h går mod 0. Der har vi 3 gange x gange h i anden delt med h. Det er 3 gange x gange h. Plus, og så har vi grænseværdien, igen hvor h går mod 0, af h i tredje delt med h. Så det bliver h i anden. Og hvis vi ser på de her grænseværdier, så den her størrelse. Hvis vi lader h gå mod 0, så bliver 3 gange x gange h, det bliver også 0. Så den her forsvinder. H i anden, når h går mod 0, det går også imod 0. Så det eneste vi har tilbage, det er stykket herover, fordi h indgår ikke i det her længere. Så der bliver resultatet 3 gange x i anden. Og det vi startede med at beregne, det var, jamen hvad er den afledte? Altså f mærke af x. Den har jeg nu fundet til at være 3 gange x i anden. Det skulle meget gerne stemme med de differentieringsregneregler, I kender i forvejen. Jeg kunne også finde på at skrive det her på en lidt anden måde, med at sige dx af x i tredje. Det her betyder bare, at vi skal tage den afledte med hensyn til x af det her udtryk. Det bliver så 3 gange x i anden. Og der har vi brugt definitionen, som vi lige har set, til at finde ud af, hvad er det her egentlig. Så langt, så godt. Vi kan også finde nogle tangenter og lignende. Det kommer vi til at se på lige om lidt. Godt. Det næste, vi skal prøve at snakke om, det er noget, der hedder linearisering. Og ideen med det er, at man nogle gange kan have en funktion, som er svær at arbejde med, fordi det indeholder nogle ting, der er uønskede, eller det er bare svært at regne med på med papir og blyant for eksempel. Og så vil man gerne have gjort et eller andet ved det, så det bliver lettere at håndtere. Og til det formål kan vi bruge linearisering. Og det er egentlig også det, I kender med at finde tangenten af en funktion. Så lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Og skal jeg lige huske at aktivere det her tegne ting, så I kan se med. Så hvis vi har en eller anden funktion, det kan være den ser ud som det her, og vi så gerne vil lave en linearisering af punkt herop, så kan vi kalde det her for punktet A. Så lineariseringen, det er den rette linje, der lige præcis går igennem punktet her, og har samme hældning som punktet har i det her, som har samme hældning som funktionen har i lige præcis det her punkt. Så lineariseringen, hvis vi kalder den for L af x, så skal den have samme værdi som funktionen i det her punkt. Plus, og så skal vi tage højde for hældningen ganget med, hvor langt vi er gået væk fra det. Så x minus a. Det er så forskriften for den her linearisering. Og den holder rigtig godt, så længe vi er tæt på punktet, og når vi kommer længere væk fra punktet A, hvor vi har lineariseret omkring, så kan den faktisk blive stort set lige så dårlig, som vi kan forestille os. Men så længe vi er tæt på, så passer det faktisk ret fint. Godt. Og lad os prøve at se, om vi kan grave et passende eksempel frem på det. Skal vi tage fat i Newtons anden lov? Og man ønsker at regne på et pendul, der svinger frem og tilbage. Så det her pendul, det kan man beskrive på forskellige vis. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få tegnet det op. Sådan der. Så har vi et eller andet, vi kan spænde pendul op i. Så hænger det her. Og så er der sådan en snor ud til en masse hernede, vi kan kalde for M. Længden af snoren kan vi kalde L. Og så udsvinget størrelse, som der er lige nu, det er en størrelse, vi kalder theta.
Og det er faktisk alt, hvad vi skal bruge for at beskrive, hvordan det her system opfører sig. Udover det, så skal vi også vide, at der er en tyngdekraft, der påvirker det, ellers så vil det bare blive hængende derude. Så det er det, vi har at gøre godt med. Tegningen ser sådan her ud. Jeg fik vist lige glemt at tænde for den før. Vi har pendulet, og vi har en masse punktmasse, der hænger for enden. Vi har længden af snoren, det var L, og så har vi det her vinkel. Godt. Det der så er smart ved linearisering, det er, at hvis vi ønsker at bestemme, hvordan den her vinkel ændres over tid, den er med at blive en andenordens differentialligning, kan jeg afsløre, så kan vi se på, hvad er accelerationen af det her objekt. Det giver den ene del af bidraget fra Newtons anden lov, og vi kan se på, hvordan virker tyngdekraften på pendulet, og det giver den anden side, den her. Sætter man de her to størrelser sammen, så får man ligningen, der ser, nej, undskyld, så får man den ligning, der ser ud på den her måde. Og lidt af det kan vi godt få kort væk, fordi vi har et M herover, vi kan få til at forsvinde, og vi har et M herover. Men resten, der står tilbage, det er en del af systemet, det hører simpelthen til i beskrivelsen. Vi kan flytte L over på den anden side, og så får vi lidt, der står tilbage. Men det store problem det er, at vi har, der står sinus til theta til t heromme. Og det har vi ikke teknikker, der kan løse den form for differentiel ligning med. Jeg kender ikke til den, og skal finde, hvad hedder det, analytisk løsning til det, så tror jeg slet ikke, de eksisterer. Så det vi skal prøve at gøre, det er at se, om vi kan slippe af med sinus. Så lad os lige se, om vi kan lave en tegning af, hvordan sinus ser ud. Og så også lige hæfte os ved, de fleste penduler, de svinger kun en lille smule fra side til side. Så det er ikke fordi, de har sådan et voldsomt stort udsving. Hvis vi lige prøver at skitsere sinus til x her, så er det en funktion, der ligger bølger op og ned her. Det er ikke lige så elegant tegnet, men efter 2 pi når den at gentage sig. Efter pi har den været op og har en topværdi, og så går den ned igen. Det er så x her nede, det var sinus til x. Så langt så godt. Og så spørgsmålet, hvordan opfører funktionen sinus sig hernede i det her område? Og så længe vi er tæt på 0, altså den vinkel vi har, når pendulet hænger lige ned, så viser det sig, at det er faktisk en meget god approximation. Vi kan lave bare med en ret linje, der går igennem. Og approximationen her, den til det skal vi regne den ud, hvis det er det vi vil, men nu ender jeg bare med at skrive den op. Den siger, at sinus til x, den er cirka det samme som x, når x er lille, det vil sige, at x er tæt på 0. Så langt så godt. Så i det her tilfælde, der kan vi sige, at i stedet for sinus til theta af t, så kan jeg bare skrive theta af t. Og det gør, at vi kan skrive differentialligning på den her form. Og den kan vi nemlig løse analytisk. Der går lige et par måneder, inden vi har styr på, hvordan vi gør det, men det kan lade sig gøre. Og vi kan faktisk finde den generelle løsning ud på den her måde, men ja, det vender vi tilbage til. Vi kan prøve at tage et andet eksempel på en linearisering, hvor opgaven går på at sige, at vi skal bestemme, hvad kvadratroden af 4,3 ved at linearisere funktionen omkring punktet 4. Så lad os se, om jeg kan finde et eller andet sted at tegne på her. Jeg tror, det er cirka okay her. Så skal jeg lige have skiftet til det rigtige billede. Det var der. Og så vil jeg gerne prøve at se, om jeg kunne lave en linearisering. Så vi har vores funktion f af x. Den siger vi, det er kvadratroden af x. Og vi vil gerne linearisere den omkring det her punkt, der hedder 4. Så skal jeg sådan lige skitsere funktionen
så ligger den hernede. Hvis x er 0, så er kvadraten under x også 0. Og så vokser den ret hurtigt, og så flader den ellers ud. Og så det vi gør, det er at et eller andet sted, vi siger, hvor x er lige med 4. Så går vi herop. Og så skal vi så finde den her linearisering til det her punkt. Så langt så godt. Og for at vi kan lave linearisering, så kan vi måske huske, at formlen for linearisering, det var funktionsværdien i det her punkt, plus den afledte af funktionen i punktet gange med, hvor langt vi er gået væk fra det, altså x minus a. Sådan her. Så det er forskriften for linearisering. Så vi skal have bestemt f af a og f mærke af, inden vi kan komme videre. Og f af a, det var også f af 4, eller kvadratrod af 4, og den kender vi forhåbentlig alle sammen til at være 2. Så f mærke af a, der kræver lige, at vi tager fat i en differentieringstabel og finde ud af, hvordan den her funktion ser ud. Men det bliver noget stil med det her med 1 delt med 2 kvadratroden af a, når vi får indsat den. Og regner vi det her ud, så har vi 1 delt med 2 gange med kvadratroden af 4. Det er også et total, altså 1 delt med 4. Så nu har vi de ingredienser, vi skal have sat ind herovre. Så vi kan skrive, at lineariseringen af x er lige med 2, totalet hernede fra, plus en fjerdedel gange med, hvor langt vi er kommet væk fra vores lineariseringspunkt. Og det var så ikke a, der skulle stå der, der skulle stå 4, sådan der. Og til sidst, så det vi egentlig blev spurgt om, det er, hvad er, når vi skulle anvende linearisering på 4,3, og se, jamen, hvad kommer det ud af det. Så vi tager egentlig bare elementerne herfra, og flytter ind. Den første, det er total, det er bare ned, som det er. Så har vi en fjerdedel gange med, og så har vi 4,3 minus 4. Så 0,3 delt med 4. Og det skal vi lige have styr på, hvad det her bliver til. Det er noget med 2, du, 0,75 må det blive til. Fordi hvis vi nu tager 3-tallet og sætter op ovenover, så bare har en tiendedel tilbage, så har vi 3 fjerdedele, det er 0,75, og så har vi 0,1, vi skulle gange på, så det giver 0 mere her. Så linearisering fortæller os, at kvadratroden af 7,3, det er meget tæt på at være 2,075. Det kan vi lige prøve at sammenligne med, hvad fortæller lommeregneren, at det skal give. Og den præcise værdi, det er bare de beregninger, jeg lavede lige før, hvor jeg får den her 2,075. Og hvis vi får lommeregneren til at bestemme det, MATLAB, eller hvad vi nu bruger af værktøj til det, så siger den, at vi er ret tæt på. Vi laver en lille fejl ude på tredje decimal. Men ikke mere end det, men resten er på plads. Så her har jeg brugt linearisering til at estimere en funktionsværdi, som ellers ville være ret svær at regne ud i hovedet. Godt. Så stopper vi med videoen her. Jeg håber, I fik lidt ud af det.